Exit. Ja, svart. Hej, Halløj. kan du fikse min bil? Er det din bil? Ja, det kan jeg godt. Er det din bil? Okay. Er det din bil, spørger jeg om? Ja, det er min bil. Og kan du låse den? Hvad siger du? Kan du låse den? Hvorfor? Fordi... Prøv at låse den. Fuck dig, Delson! Ligger! Jeg vidste det. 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 Jeg kunne mærke det. Jeg kunne se, han kom kørende med fuld hammer. Og jeg vidste det. Jeg vidste, det skulle ske. Yes, det var fint nok. Fucking åndssvagt om det. Jeg har ikke så meget på mig. Ja, tak. Halløj. Halløj. Kan jeg godt få fredet min bil? Er det din bil? Kan du låse den? Ja, det er det. Prøv at låse den. Jamen, det gider jeg ikke. Jo, prøv at låse den. Så find andet sted. Hvorfor? Fordi? Jeg tror ikke på, det er Hvorfor din. gider du ikke at mal min bil? Fordi det er ikke din. Jo, det er. Nej, prøv at låse den. Fuck dig! Nikker! Fuck dig, Dalton!
Ja. Det bliver en lang dag for jer. Lang aften. Eller lang... Jeg spørger bare om, det er hans bil. Og siger, det tror jeg ikke på, det er ikke din bil. Prøv at låse den. Hvis du ikke gider at låse bilen, så ved jeg, så det er ikke deres bil. Så gider jeg ikke bruge mine kasser til farvebilen, Nixon. Hvis du ikke gider at vise mig, at det er deres bil, så farver jeg den ikke. Jeg er på din stream. Ja. Jeg gider bare ikke farve deres bil, hvis de bare stjåler en bil, og så de skal farve den for det Nixon. Jeg ved, det er ikke deres bil, så jeg spørger alle andre, hvis de har deres bil, så plejer jeg altid at spørge, det er deres. Okay, det er sjældent, jeg spørger dig, om det er din bil. Jeg regner med, du har købt den og alt det der, og du skal gerne male den og tune den og alt det der. Så gider det ikke spørge dig om det. Kom ind og rør bilen, og så regner jeg ikke med, at det kommer en mere en klaphat, og så kommer der en mere. Jeg kan bare godt mærke, jeg prøver ikke at blive sur, jeg prøver at tage det. En hård hånd og lang, og holde armen oppe. Hold den oppe, og så ikke... Ja, gå ud af søveren. Jeg prøver at tage den med ro. Jeg prøver at tage med ro. Og det er derfor, jeg gider ikke slå. Jeg siger bare, kan du låse bilen? Og ikke andet. Og hvis du ikke gider at låse bilen, så gider jeg ikke farve bilen. Eller operere bilen. For at bruge min kasse på det, bare for det Nixon. Men tror du ikke, det er nogle af hans venner, ham der, og gider at betale min regning? De sidder ikke mange på streamen. Så det kan kun være hans venner, ham der han ikke gider at betale regningen. Det kan kun være hans venner. Så ved de ikke, jeg er heroppe. Jo, så skal de ind og stream snipe mig. Så ved de godt, hvor jeg er. Men det kan være, at de gør, så de ikke er lukket på.
på Twitch. Så